Halløj og velkommen til. I dag der har jeg simpelthen Jespers gamle outfit på her. Og det er fordi, jeg skal spille et solo squad. Eller noget af videoen skal jeg. Jeg starter med det, at det gik... semi. Jeg spoiler jo, at jeg vandt ikke solo squad. Fordi jeg fik en anden plads og en tredje plads og sådan noget, tror jeg. Blandt andet fordi jeg var mod 1v4 til sidst. Og det er svært i solid gold. Det er det altså. Det er der, jeg spiller det i, hvis I ikke allerede har regnet det ud. Fordi der er ikke skille bedst matchmaking, så det tænker jeg, det vil jeg lige prøve. Det er svært. Fordi selvom der ikke... Altså, der er nogle gode spillere. Der er også nogle meget gode spillere. Der er også nogle ret dårlige spillere. Men når man er 1v4, og de har P90's og RPG's og Heavy Sniper og... ja, alt. De bare kan spamme med. Altså, så er det ikke nemt, uanset hvad. Så, men jeg prøvede det lige. Og så bagefter, så spiller vi med Bimser og Fondok. Fondok havde ikke fået downloadet den sidste opdatering, så det ventede lidt på ham. Og mens vi gjorde det, der er mig og Bimser ind i holdet gold. Og klarer nogle challenges for ham. Og så fik jeg også klaret den sidste daily, weekly challenge der, som jeg ikke havde fået klaret sidst. Nede i Steamy. Vi lovede bare lidt rundt. Vi er ikke rigtig for efter at vinde eller noget som helst. Og så joinede Fondok, så spiller vi lidt med ham. Så det er sådan lidt en god blanding. Men hovedsageligt solo squad. Så det får jeg nogle klip der her. Jeg tror, jeg skal lande nogle steder, hvor der ikke lander sådan 1000 mennesker. Jeg kan se, at jeg skal åbne mit airdrop. Så hvor er det vaulten af henne? Er det der? Det er den der gamle vault, hvor der er et airdrop inde hele tiden. Okay, der er også en airdrop ude på den båd der. Det er faktisk et ret godt sted. Det er bare, altså det ligger bare lort. Men hvis I ikke... Jeg prøver lige at tage det ud, for jeg vil godt lige vise, hvis folk ikke lige sådan har prøvet at være derude før. For det er faktisk et ret godt sted. Wait a minute, det er et hus. Hvor fan er den så henne? Den er der hernede et eller andet sted. Er den længere den her vej? Jeg troede den var lige her. Det er selvfølgelig bare det der hus. What the fuck. Nå, det kan jeg sgu ikke huske, hvor der er henne så. Jeg synes, det var det her et eller andet sted. Det var det måske. Nå. Så er det faktisk pisse andet lort sted, jeg vil eller andet. Det er måske fint nok. Han ramte mig. Åh nej. Ja. Okay. Ja, det er sådan noget kan være farligt. Det kan det. Nej. Nope. Okay, jeg troede, de var smuttet. Det var de ikke. Okay, nu prøver jeg at lande lidt bedre. Jeg synes, den der dumme ø, den glemmer vi alt om. Som ikke var en ø med sådan en båd. Er det en shotgun? Hi, mate. Okay. Der er nogle mærkelige spillere med i det her nogle gange. Det skal du lige løbe ind foran. Kan du lige først ham der for mig? Tak. Og så lige ramme ham der også. Ja. Strong, for man bliver rigtig sick. Man skal bare gøre sådan det, og så rammer man et eller andet. Det er mest smart. Sådan der, så virker det. Så er han knocked. Og reloader vi lige den her. Og så nakker vi dig også. Mange tak. Og... jeg misser lige ham der med vilje, fordi det ser godt ud. Det gør det ikke. Det er mest smart. Og så har han en skar til mig. Det har han... ja, han har han. Okay. Og en af blå XP-coin. Den vil jeg også have. Må jeg lige få den her? Det kan vi godt snakke om, ikke også? Nej, det kan vi ikke. Okay. Prøv muligvis, der er helt hold. Jeg skal lige have den her. Tak. Mange tak. Hej. Jeg står fast. Så. Nej. Vi er venner, ikke også? Nej, det er vi ikke. Okay. Det er selvfølgelig ikke så sjovt. Jeg kunne godt bruge launchpad, synes jeg. Og nogle flere der mere, så jeg kan skyde nogle flere ord efter. Yeah! Det er det lidt svært, synes jeg. Men det rammer sig selv på et eller andet tidspunkt. Han rammer det ikke, nå. Problemet er bare, at jeg dør i stormen. Og her er en nok. Haha.
Jeg ved ikke, hvordan jeg lever, men jeg kan lide det. Jamen, jeg sidder i en busk, mates. So, you gotta be careful, man. Hvor fuck er han gået? Hvor er den fan, du har ikke kommet fra? Hvor fuck? Oh, jeg troede han... Okay, det var forvirret. Åh, der følger sig laser begge to, men så havde de 30 HP tilbage, for jeg ramte ikke det sidste skud. Han lagger. Så er det. Det er lidt uheldigt, jeg kommer til at skifte. Det var måske ham, der var alene. Det er lidt uheldigt. Det snakker vi aldrig nogensinde om, det der. Hvor er det? Jeg ved, hvor du bliver den her. Mange tak. Mange tak. RPG 2 strong. Har din AR. Og en pump. For den sags skyld også. Han flopper simpelthen. Jeg failer sin bitte 3 gange. Det skidt der. Men jeg gerne vil hoppe i alle fights, så tror jeg ikke, det er smart. Hej. Tror måske jeg er mod 4, det håber jeg ikke helt. Jeg tilfælde. Nej, det er det. Jo. Nej, det er det nok ikke. Jo, det går, hvad det er. Det er lækkert. Ja, det, okay, det var en med 4. Så er det måske den forkerte, jeg gik efter. Jeg troede bare, de var 3 på det sidste, og så var der en. Ah, ja, det er uheldigt. Ja, der, det er det træls sted, jeg er, det kan jeg godt se. Men sådan er det jo. Hvor er det en af jer? Næh. Nå. Sorry. Oh fuck. Der skal jeg one pump til. Jeg kom der ikke. Sådan der, fedt. What the fuck? Nå, okay. Hvorfor er det loose-born til vand? Nå. Hvad er lama? Det vil jeg egentlig meget gerne. Nå, han vil bygge det. Ja. Jamen, jeg bruger mig heller ikke om de der tage med, så det er ikke bare dig. De er pissehammerende irriterende. Sorry. Oh, en combat. Jeg føler, de bugger dem her. Det er også en anden. Hej. Altså, kunne du komme ned derfra? Han har bare siddet deroppe hele tiden jo. Ej, hvor han er irriterende. Og så kommer han selvfølgelig igennem den. Jeg har regnet med, at der er en mere. Er det? Hvorfor er det kun solospillere? Tænker, det er det, vi har sidst, så må vi se, hvordan fanden det går. Jeg kan ikke skyde det hullet. Hvad der sker. Hvordan er det for, Mikkel?
Oh my god. Det er kun for mig. Hvor han ikke død? Hvorfor rammer jeg ham ud, ikke? Han der. Ja. Yeah. Jeg prøver den der. Hvem er det, der kan blive kælde sig, hvis de har beholdt dem to der? Ej. Der var noget rigtig over det der, føler jeg. Ikke det der, for det var godt nok dårligt. Ej, jeg prøver at hæve sniperen. Nu prøver vi lidt andet loadout det her sidste game. Jeg tror det andet er bedre, men altså, nu prøver vi. Får jeg det? Sådan. Jeg rammer altid forkert knap med scout-run. Så bare han op, hvorfor gør han det? Åh, oh, fanden. Okay, fedt. Så ryger jeg. Så ryger den igen. Hvorfor? Sidste. Hvorfor? De fightede ikke med nogen alligevel, vel? Måske. Jeg ved ikke. Ja, okay. Ham her, ham dør til. Den er kaldt. Og hvis jeg dør til ham der, så bliver jeg faktisk glad. Flot fyr. Ja, men så kom jeg for mig, så reloader jeg min sniper. Jeg ved ikke, hvad du tænker mening med mig. Den lame! Den er under vandet! Tak. Det var lidt akavet. Jeg tror måske lige, jeg skal lige lidt væk. Ja, nej. Nej. Det er også farligt at launch, når det er, at alle har scars, selvfølgelig. Okay. Det var et rigtigt gennemsted overhovedet. Nå, det var en dårlig afslutning, sådan var det. Solo squads, det, altså, det er ikke nemt det her. Grunden til at jeg ville prøve det i første omgang, det var fordi, at der er ikke det der skillbase matchmaking, så jeg tænkte, så kommer jeg ikke mod dansk, kommer jeg nok ikke mod de allerbedste spillere. Men hvis man har en mod fire, og de har alle de her guldvåben, så er det bare ikke nemt. Men nu prøvede jeg det. Så lad os fortsætte til nogle games med Beams og Fundox. Ja, vi lander lige på en chopper. Nå, for den, ja, den har jeg heller ikke klaret, så det kan vi godt. Og så skal vi ned i det der steamy shit der, og så skal vi lige i alle mulige steder rundt på mappet, fordi jeg har ikke klaret halvdelen af tingene. Okay. Ja, prøv bare at lande ned på det her. Tæller det? Nej, hun gør det. Og der er folk. Se, det er lidt halvt. Jo, den talte der. Gjorde den det? Det var for mig. What? Jeg har ikke fået... Det er meget let. Hallo. Det synes jeg, der er skam. Hvem så der er, du, der er en lige ved os, by the way. Men der går du skal ja, lige flyve. Jeg vil bare lige sidde lidt på den, så jeg får den. Nej, du skal ikke skyde mig, din bitch. Lad nu være. Jeg prøver bare lige at klare en challenge, ikke? Åh, nej. Nu går det helt galt. Åh nej. Tæl. Virk. Nej. Fint. Ej, hold med mig. Fucking hell. Så lang combat. Den ikke er sjov. Ingen match. Ja, det kunne jo rigtig galt det der. Så jeg synes, den der helikopter er landet. Bare, men det er måske bare mig. Så nu sidder jeg her på vingen her, som ikke er en vinge, men på venter vi lige på. Den er stoppet nu, synes jeg. Den er altså landet, den her dommer. Åh nej. Oha. Spil virk. Jeg tror den første tegner, det er mig. Ej, altså. Det er noget. Nej, jeg skal være. Det kan godt være, at jeg skal sidde. Ja, det kan godt være. Det kan være, at du står og får en ven, som kan vende for dig. Det står der ikke, men... Det kan være. Det ser bare en stave testify. Ja, det kan godt være. Samlet Bimse. Ja, for sat. Rap ham.
predicted. Oh. Skyd dig. Jeg har bare skudt hans ting. Der er jo den ene. Han er på mig. Han er low, et HP. Han har ham 50 ud af ham den øverst. Nakker han ikke selv der? Nope, nobody. Ah. Sådan! Hvorfor skal man være to til det? Det giver det ikke mening. Nope. Yeah. Nakker den ene. Nå, han crash patter. Okay! Han crash padded no-scope med en heavy sniper. Okay, and fair nok så. Okay. Vil tænde på lobby på den? Ej, det er dumt. Det er Fondok. Hvor er den der? Hvor den laver? Og så en mere eller andet sted. Han er lige... Han var der. What? Det får mig ind i huset. Nå, okay. Det er selvfølgelig uheldigt. Ej, en uheldig start. Det... Ej, jeg synes, det var lidt dårligt, du ikke gør noget mere ved dem. hej. Var det ham? Ah, okay. Det er sgu man selvfølgelig bare reload min RPG og blive ved. What? 26? Nice. Hvad er den? Ja. Nice. Oh fuck, okay. Giv mig lige big shield. Thank you. Nå. Den der er fucking OP. Hva? Den der er virkelig OP. Han er virkelig strong, ja. Nej, man er RPG. Oh! Fuck, fuck, fuck. Okay! Det var ikke der, den skulle bygge den væk. Den her regnmælde bygge foran mig. Hvem har han på zipline? Han er stadig. What? Han døde ham på zipline. Ja, yeah, to år på... Der. Okay. Ser bare helt lidt der, noget. Er det en haj? Nej, det er ingen haj, det her. I have no mats. Hvorfor? Nå, oh, der var simpelthen... Oh no. Ja, jeg dræbte mig selv. Jamen, han har ingen match. Kom on. Han har voldt mange match, han har. Giver to. Nok den ene. Jeg kastede sådan en der boing der. Så var der åbenbart det. Så ja. Så den sprang mig bare i luft. Det var sygt nederen. I skal da ikke snydes for at se Mr. Big Brain Dog her i fuld aktion. Han tager fat i crash passene. Han skal over hjælpe sine venner. Han... Ja. Man kan sige, det er heldigt, at der kommer to. Ellers var han nok helt død. Han døde så efterfølgende alligevel. Men... Ja. Det er sgu ikke så smart. Og så... Ja. Hvad så? Nok den ene. Prøv lige at få fat i Bimsens på. Nice. Det er et andet hold, hva'? Han er hernede. Så, nice. Er der flere? Ja, sikkert inde i midten. Okay. Der er den anden også. Nå, han er forfærdet igen. Det er faldet. Den ene ramte 100. Det er den sidste. Nice. Hej Beamse! Vi satte lige på, at jeg ikke vil snipe det. En på mig. En død, han er død. Han er helt død. Hvad? Var der kun en, eller hvad? Jeg fik ham lige. Nå, okay. En her også. 44, okay. Nothing. Nice. Prøv bare at komme ind. Så. Jeg skal lige færdig vente. Det skruer. Nå, det er nede. Det. Nope. Men jeg har en lawn. Okay. Så har han one på mig. Okay. Hvad fanden laver han med? Hvordan er han ikke død mere? Sådan. Jeg kan heller ikke forstå. Gammel lag, kan vi det her kende?
Åh, ja, du kan ikke huske den der... den der skadet 96 i hovedet. Jo, det var Armstrong. Ah, den kunne godt. Den mangler jeg det her. De sprang tanken i luften. De lavede en Thunder lige nu, eller hvad? Ja. Ja. Men jeg tror ikke, de ramte sig selv. Okay. Så det er en rigtig Thunder, kan man sige. Ja, han har også kone dig selv, Bimse, så er det jo ikke, så er det jo ikke det samme. Åh. Oh. Au, der var langt noget. Det er også en fondok, det der. Ja, der er mere end en. Okay. Haha, driller. I don't think they like me. Han er ramt. Han bliver også. Åh, oh, han er deroppe. Ja. Åh, de to deroppe. Åh! Oh. Jeg ramte en til. Åh, oh, jeg skal bare... Det er nok. Nice. Nice. Jeg er sådan... Ja, sat ild til det hele. Han ramte 70. Nice. Jeg blev snipe. Jeg ved ikke, hvor jeg var fra. Og derovre. Åh! Oh. Han er knocked. Han er en tilbage. Åh, oh, nice. Nice, nice, nice. Bare førstet. Ah. Og det har han super idioten til det. Åh! Oh. Wait. Det er bare først. Hvor er han? Han er inde i den boks der. Jeg går ind og krammer ham med en snappy sniper. Hun vil lige se med dør. Det kan godt ske. Åh, han kører der bare deroppe af. Hej. Nej, hvad lever? Ja, tak! Han bygger en væg. Jeg vil kramme ham. Åh. We got it! Whee!